Er det ikke betryggende at vide, at dit tæppe er lagt ved hjælp af lavemissionsklæbestoffer? Det vil gavne din familie, når håndværkere bruger klæbestoffer og andre gulvlægningsprodukter, der er blevet tildelt Emicode kvalitetsmærket. Fordi Emicode-produkter overholder strenge kriterier. De er af en kvalitet med meget lav emission og verificeres regelmæssigt. Emicode-mærket stiller meget strenge krav til kvaliteten af byggematerialer med hensyn til emissionskontrol og sundhedsbeskyttelse, uanset om det drejer sig om boligbyggeri eller offentlige steder. Et mærke, der giver dig ro i sindet. Emicode kvalitetsmærket giver en sundere atmosfære. Emicode står for lavemissionsgulvklæbere, afretningsmasser, rundere, forsejlere og andre byggematerialer. Til beskyttelse af sundhed og miljø. Så uanset hvor du befinder dig, kan du ånde ubesværet. Mere end 70 virksomheder fra 12 lande sætter standarden for større sikkerhed. Din sikkerhed. Med over 3.000 Emicode-mærkede produkter. Et imponerende resultat i mere end 15 år. Under dette mærke finder du allerede i dag et omfattende produktsortiment, der er mærket med Emicode.